Ja, hej, det er Lind her fra Danmark Vågner. Jeg vil gerne prøve at forklare, hvad det betyder, og hvad meningen er, når vi nu snakker om programmering og manipulation i forhold til mennesker og personer. Jeg må lige se og tænke på lidt, hvordan videoen den kører her, i forhold til forklaringer og så videre. Det kan godt være, at jeg laver også en anden version eller sådan noget. Men det må vi lige se. Nå. Så hvad er programmering, manipulation, indoktrinering og så videre? Så vi kommer først til at definere begreberne. Det vil sige, jeg gør det her. Jeg håber, I kan se det. Jo, det tror jeg nok. Så programmering. Hvad er programmering? Udarbejdelse af anvisninger til, hvordan en maskine, menneske, typisk en computer, skal udføre bestemte funktioner. Programmering gælder ikke kun til, som de fleste siger, maskiner. Et menneske er egentlig også en maskine, en organisk maskine. Når man nu kigger i det her på det fysiske niveau, ikke også? Så det vil sige, at alle celler i kroppen er egentlig programmeret på en bestemt måde at gøre forskellige ting. Ja? Så det var så programmering. Indoktrinering. Indoktrinering, vellykket, forsøg på at pådutte nogen en bestemt holdning eller mening ved langvarig, intens eller systematisk påvirkning. Jeg gentager det lige. En indoktrinering er en forsøg på at pådutte nogen en bestemt holdning eller mening ved langvarig, intens eller systematisk påvirkning. Så tager vi videre. Manipulation. Påvirkning af persons tanker og holdninger ved hjælp af udspekulerende, ofte ufine metoder. Jeg gentager det lige. Manipulation, ja. Påvirkning af persons tanker og holdninger ved hjælp af udspekulerende, ofte ufine metoder. Så vi snakker om 3 ting. Ja? Manipulation, indoktrinering og programmering. Så de 3 ting skal vi bruge. Altså de 3 ting skal vi egentlig finde i vores reaktioner, forholdninger til andre mennesker, hvordan vi snakker, hvordan vi taler, hvad vi gør, hvorfor gør vi tingene på den måde, og hvorfor tror vi, at vi skal gøre tingene på den måde, og ikke anderledes. Og nu starter jeg lige lidt forfra igen. Programmering, indoktrinering og manipulation. De 3 ting kommer fra forskellige retninger. Så det vil sige, det kommer fra jeres familie, fra jeres barndom. Altså de fleste barn bliver indoktrineret, manipuleret, programmeret allerede i barndom, skole, arbejde, i jeres venneomkreds, familie, fjernsyn, aviser, whatever, mainstream media, osv. Den liste er så lang, det kan jeg ikke
virkelig. Den er virkelig langt. Så jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Ja? Så vi bliver hele tiden programmeret, manipuleret, indoktrineret. Fra forskellige retninger. Altså, så hvad så nu, når vi gerne vil finde ud, okay, jamen, hvad skal vi gøre? Hvordan kan vi finde vores sande, ægte, hvad kan man sige, forhold til alt muligt andet? Så hvordan skal vi forholde os virkelig rigtigt, og ikke programmeret? Eller hvordan skal vi tænke på forskellige ting uden at blive manipuleret? Ja, eller et klassisk eksempel. Jeres børn, når I taler til jeres børn, og I nu for eksempel roller, altså I anbefaler nogen ting til jeres børn, for eksempel, ja? Så er det delvis en manipulation, og det kan godt være, at nogen fra jer kan finde på, at det bliver en programmering og en indoktrinering. Så når I nu snakker med jeres børn, er det vigtigt at passe på, at I ikke manipulerer dem. Det er virkelig utrolig hurtigt, at man kommer til at manipulere den, uden at man egentlig opdager det. Så altså, når vi nu snakker om, at man skal gøre nogle erfaringer, livserfaringer og så videre, skal man egentlig gøre det også både som voksen, det er lige meget om det er børn eller voksen, skal man egentlig selv finde det hele på, altså, og det skal man egentlig gøre, uden at man har uden man er påvirket fra en eller anden programmering, manipulation eller indoktrinering. Og de fleste af os kan slet ikke gøre med det. De har simpelthen mistet evnen til det, eller de kender den funktion slet ikke. At undersøge tingene selv, eller også på en anden måde, eller lave selverfaringer. At lave selverfaringer med det nu, hvad du nu skal gøre. Ja? Så hvordan er det så nu, hvis vi nu kommer videre til den opslag, hvad jeg har lige lavet? Jeg har tidligere også lavet en opslag med en lignende podcast til det. Jeg tror, det var kun en kort video, men der har jeg også lidt forklaret angående jeres reaktioner. Jeg skal lige klikke lidt her i en anden scene. Jeg håber, det er den rigtige. Ja, det er nok den rigtige. Så på vores hjemmeside står der den artikel her. Jeg læser den lige frem. Indholdet er egentlig ikke særlig vigtigt, men den er afgørende. Den er virkelig, altså selvfølgelig er den også vigtig, men det er en trigger egentlig. Ne? Og egentlig er en trigger ikke slemt, men I skal vide, hvordan I reagerer på det. Er det en reaktion overhovedet nødvendig? Er jeres reaktion programmeret? Ne? Så det vil sige, at pilot nægter et sprøjte chemtrails, fyring, allerede den overskrift er en trigger alene. Ja. En pilot fra Lufthansa forsvarer sig i øjeblikket mod sin afskedigelse ved arbejdsretten i Nürnberg. Den 36-årige hvis jeg nu snakker lidt mærkeligt, så er det, altså I kan godt selv læse det.
af samvittighedsgrunde nægter at sprøjte chemtrails under sine flyvninger, og så videre, og så videre. I første omgang havde Christoph W. over for Lufthansa, at han blot havde glemt at trykke på kontakten, men efter en intern undersøgelse måtte han indrømme, at han ikke havde tændt for chemtrail-systemet på mere end 30 flyvninger i Europa. Så nu kommer den vigtige. Som et resultat forbliver millioner af mennesker i hele Europa sund, frugtbar og ikke autistisk. Vejret i mange regioner kunne heller ikke manipuleres efter planen. Lufthansa pådrøjer sig bla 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 og så videre. Altså, jeg fik mange reaktioner. Nogle reaktioner har jeg slettet simpelthen, fordi de er ikke, behøver man ikke diskutere på. Altså, jeg vil også gerne vise jer forskel mellem sådan en opslag her og en anden opslag. Så må jeg lige se, her har vi vores Facebook. Hernede har vi den opslag, ikke også? Der har vi 107 reaktioner, 166 shares. Altså, prøv lige at tænke på det. På hjemmesiden siden er blevet, jeg har postet den, står der en tidspunkt, hvornår det er 4 timer siden, ja. Ja, den er postet 11.16, så det nok er lidt over 4 timer. Siden bliver åbnet 2000 gange. Altså, ja, den side bliver åbnet 2000 gange. Og plus, altså det går jo vildere, jeg har jo ikke stoppet det. Så det vil sige, I reagerer alle sammen programmeret på den opslag, fordi man har indoktrineret jer til at reagere, hvordan kan man sige det, altså det er en trigger, at I reagerer på chemtrails. Fordi I tænker, eller man har egentlig, når vi nu snakker om indoktrinering, eller her, hvor var den lille definition? Indoktrinering, ikke? Og manipulation. Så man har egentlig manipuleret jer, nu læser jeg det frem igen, påvirkning af personens tanker og holdninger ved hjælp af uspekulerende, ofte ufine metoder. Ja? Og hvad er det sket fra en manipulation? Jamen, man har manipuleret i forskellige mainstream medier, at det der chemtrail, det eksisterer jo slet ikke, og man har latterliggjort det, og så har man selvfølgelig også produceret virkelig reelle fake news angående det, og alt muligt det. Det er en manipulation og en indoktrinering. For at trække det emne ned i bunden, kan man nok sige på den måde, i det latterlige, altså så det bliver latterligt. Så ikke mere tror på det, og så snart man hører chemtrails, så ryster de bare hovedet. Ne? Og det er en programmering, som man har gjort. Så det vil sige, hvis nu man snakker om sandheden, hvis vi nu bare vi siger, at det er sandt, ikke? Så det vil sige, at den reaktion, I har skrevet til mig, er egentlig, at I griner over det. Altså, I griner over det, og I synes, det er sjovt, og det er fake news, og alt muligt andet. Og nu kan jeg lige vise jer den kommentar, jeg fik. Propaganda bullshit, det er fra der Postillon, og så videre, og så videre. I kan selv læse, hvad der står. Og det Postillon, det kan jeg godt vise jer, hvad det er for en hjemmeside. Det er en tysk hjemmeside. Og her lige i den specielle eksempel, når vi nu snakker om satire, så bliver satire brugt ofte til at
sige sandheden sådan en lille smule skjult. Prøv lige at tænke på det, inden I skriver næste gang sådan en mærkelig kommentar. Fordi at satire og alt muligt andet, hvad man kan se i fjernsyn, også i Tyskland og andre lande, bliver brugt til at sige sandheden, eller gennem en blomst eller sådan noget. Ja. Nå, men det var kun ved siden af. Men altså i forhold til jeres reaktioner, er sådan, de der opslag, jeg skal lige finde den her, selvfølgelig er lidt vanvittig, fordi at 107 reaktioner, 166 delinger, og jeg ved ikke, hvor mange og der har kigget og gennemlæst det. Så det vil sige, på det der, på de emner, på de opslag, på de slags opslag, reagerer I fuldstændig programmeret. I går ud og reagerer på det med det samme, skriver tusindvis kommentarer på det, og det er egentlig lige meget hvilken kommentar, men I skriver kommentarer, I reagerer på den, og så var det det. Og så deler I den. Punktum. Og det er en klassisk programmering, og det er en del, hvor man siger, at den tilhører til negative alien-agenda. Det lyder lidt mærkeligt, men det er virkelig sådan. Så det er en del af en fælles programmering, der eksisterer i en kæmpe stor, nu bliver det helt specielt, energifelt, kan man sige. Så det er en bevidsthedsprogrammering. Den er blevet programmeret, men det er ikke først sket i de sidste 10 år, det er sket over mange 100 år. Så det vil sige, I kan læse lidt mere om det emne, hvis I nu kigger her på min side. Nu skal jeg lige læse, vise jer den der. Og så scroller I ned til bunden her. Og så står der negativ alle i agenda. Og så kommer I ind til en hel masse opslag. Nogle er lidt specielle, men victimizer er virkelig en stor del ind, hvordan de har brugt, eller bruger stadigvæk kontrol over jer og programmering. Så det vil sige, gennemlæs det, og så forstår I lidt mere om det. Det er også mange andre opslag her. Jeg vil ikke bare gennemgå det nu, det skal I selv gøre. Så det vil sige, i forhold til jeres programmeringer, nu finder jeg bare, det er vi godt. Det er første gang, jeg gør det på den måde, derfor er det lidt. Så hvad skal vi gøre nu? Ja, altså, hvordan kan vi erkende vores egne programmeringer, og hvordan kan vi stoppe det? Eller først skal vi erkende, okay, det her, det er egentlig en programmeret handling. Ja? Hvordan kan vi gøre det? Nå, det kommer vi lige til, men jeg skal lige vise jer andre opslag, hvor I slet ikke reagerer på. Så nu har vi det der chemtrail. Jeg kan også bare tage en anden emne, flat earth, eller vaccine, eller noget som helst andet. Det er de samme reaktioner, og det er de samme programmerede reaktioner på det. Nu tager vi en anden eksempel. Hvis jeg nu scroller lidt længere ned, på det opslag. Ja. Når vi nu snakker om CO2, det er 8 likes, 1 kommentar og 3 shares. Slet ikke nogen reaktion. Er I ligeglade med? Det er I også programmeret til. Så går det vildere. Vaccine. Ingen reaktion. Er I også ligeglade med? Altså, selvfølgelig behøver man ikke at reagere på noget, eller på alt, ikke? Men det er nogle visse drikker, hvor I simpelthen ikke, det ved ikke, altså, det rammer ikke hovedet, eller sådan noget. Så kommer vi til det emne her. Der har jeg haft nogle reaktioner. Så det vil sige, et emne, det er, må man nok sige, det er så absurd, der får man virkelig mange programmerede
reaktioner på. En emne, der er ikke så absurd, får man blandede reaktioner. Så det vil sige, at det er fuldstændig absurde reaktion af emne, så får man hele tiden negative kommentarer og alt muligt andet. Ja? Og det er fordi, nu scroller jeg lidt op igen, det er fordi, at det emne her, altså vi er lige pludselig i en emne, hvor man kan sige, okay, det kan godt være sandt. Og nogen fra jer, de frygter simpelthen, at deres verden bliver fuldstændig ødelagt, når det er virkelig sandt. Forstår I, hvad jeg mener? At det er det samme med Flat Earth og alt muligt andet. Hvis det er virkelig sandt, så bryder virkelig verden sammen til mange, mange mennesker, fordi de er blevet løgnet til hele deres liv. Og det er en klassisk programmering og indoktrinering af det egentlig også, og det kommer allerede fra skolen, barndom osv., hvor vi er blevet indoktrineret og programmeret til at tro, altså for eksempel, verden er rundt. Ja? Eller chemtrails eksisterer ikke, det er bare kondensstriber. Og det kommer derfra, det er en programmering. For at nu lære at være neutral over den indoktrinering, skal du selv erkende og manipulere og omprogrammere dine tanker og holdninger, så du kan udvikle dig så du kan udvikle dig mere og mere. Det skal du selv gøre, og de redskaber, de finder du allerede på vores hjemmeside. Så det er en vigtig point at erkende, okay, hvor kommer det fra? Ja? Og det er også en vigtig point at acceptere, at det er sket. At man er blevet manipuleret og indoktrineret. Og så kan man fortsætte bagefter. Ja? Altså, på et tidspunkt gennemgår man det, og man ved det, og man ved eller ej. Altså, på et tidspunkt kommer virkelig den dato, hvor du bliver nødt til at gennemgå det, og så bliver det endnu sværere. Så jeg vil anbefale jer at starte med det tidligere, og læse jer ind i dette emne, hvad det virkelig drejer sig om, og hvor det kommer fra, og hvordan det fungerer. I behøver ikke at forstå alt, hvad jeg skriver på hjemmesiden. Med det samme, altså man skal læse sig ind virkelig, og det er et selvstudium. Ja, det tager også lidt tid at forstå og bearbejde og reflektere over sine egne programmeringer og holdninger osv. Men nu skal vi lige komme videre her. Der har vi de andre eksempler, der har I ikke reageret på. Her har I lidt reageret på, fordi det rammer også jeres daglige liv, ikke? Og så har vi den emne. Og så spørger jeg mig, okay, vi har snakket de sidste 2-3 år om det. Der har vi haft virkelig vanvittigt mange reaktioner på det. Vi har en notification om ansvarspådragelse på hjemmesiden liggen angående 5G. Det er jeres børn, de går i skolen. Der har vi slet ikke nogen reaktioner på. Så det tyder på, altså det er jo ikke den eneste opslag, vi har lavet angående det emne. Det er nogen, de reagerer på det, og de bruger stadigvæk nogen på at downloade dem fra vores hjemmeside. Så det er lidt reaktion på, men de fleste, de realiserer det slet ikke. Og det er også typisk, fordi man har gjort det i mainstream media sådan på den måde, at man har simpelthen nægtet det, at det eksisterer. Altså 5G eksisterer, det kan du se i din home router, der står det på, at den indeholder 5G-netværket.
Det betyder nogle gange står der på 5G-version. Det er 5. generation af selve routeren. Men 5G-netværket er jo en helt anden frekvensspektrum. Ne? Altså mobiltelefoner eksisterer også, det er det samme. Så det påvirker egentlig også jer direkte personligt. Så spørger jeg, hvorfor er det ikke nogen reaktioner på det? Det er mere reaktioner på det der håndvask, eller håndsprit. Altså, åbenbart kommer det ikke langt. Jeg kan føle det hver eneste dag. Altså i forhold til mobiltelefonen, ne? Så hvis voksne føler det, så føler det børn også. Det starter fleste gang med hovedpine. Så spørger jeg, hvor mange gange på dagen har I hovedpine? Ja, når vi nu snakker om stråling, ikke? Men det er ikke det primære emne her i de video, men det er kun som en eksempel. Vi har også en anden eksempel. Det er lidt længere ude. Det er også lidt specielt her. Måske finder jeg den der. Hvor har vi den henne? Ja, det emne her. Lær at sige nej. Altså, det er også en typisk programmering. Altså, og det er det sidste eksempel, ellers så bliver det nok for langt. Men lær at sige nej kan stadig være en meget svær udfordring for mange mennesker i dag. Prøv lige at tænke på det, ne? Jeg kan lige vise jer, hvordan det er også en programmering. Halt den der. Og så søger vi lidt her. Nej. Og så kan jeg vise jer de der. Det er at sige nej, nemlig den her. Så kommer den emne. Altså, det er også det emne nej. Nej tak. Eller lær at sige nej. Eller ja. Så hvad mener jeg nu her? Jeg mener, at I er programmeret og indoktrineret til at sige ja. I siger altid, ja, det gør vi. Til alt. Og det er bevidst de 3 sidste år. Så det vil sige, at erkende, at jeg siger til alt ja, er egentlig forkert, fordi, altså, nej, nu skal jeg lige starte forfra, det var lidt vrøvlet i det, hvad jeg har sagt. Altså, nu skal jeg lige starte forfra. Til dig er det vigtigt at erkende, at du har også mulighed for at sige nej. Fordi det dur ikke, hvis du siger altid ja. Hvis du nu tager din sundhed, din egen kropslige sundhed, og det er nogen, der påvirker dig på arbejde, privat eller noget andet, så er de fleste vant til at sige ja til alt muligt. Skal du vaccineres? Er du vaccineret? Ja, det gør vi. Eller sådan noget. Ne? I den stil. Det har virkelig mange gjort de sidste 3 år. Hvorfor i alverden? Og nu behøver vi ikke at kommentere eller tænke på, jamen det er jo samfundet, den skal beskyttes. Det samfund, vi har her i Danmark, er et manipuleret og indoktrineret samfund. Den tjener egentlig kun politikeren, eller politikeren er jo marionetter, og de peger jo ud og bla bla. Ne? Så altså, vi behøver slet ikke at snakke om samfund. Det er glem det. Det er jo en fake samfund, hvad man kalder det.
opbygget på noget fake love osv. osv. Det bør vi ikke snakke nu om det, fordi ellers så kommer det for langt ud. Så hvis I nu tager det helt på jer selv, på jeres menneskelige selv, at I har også mulighed for at sige nej. Og det har børnene selvfølgelig også. Børn er jo det vigtigste. Så har I den mulighed. Og de fleste, de gør det ikke, og det er næsten lige meget, hvad du prøver at pådutte den. Nu skal jeg lige læse det lidt frem her. Nej, lær at sige nej. At lære at sige nej kan stadig være en meget svær udfordring for mange mennesker i dag. Her er der nogle punkter, som kan hjælpe dig med at blive bedre til det. Nummer 1. Anerkend din egen behov og grænser. Før du kan sige nej, skal du først vide, hvad du skal have, og hvad du ikke vil have. Tag din tid til at reflektere over dine egne behov og grænser. Det der sætning hænger sammen med den anden opslag, hvad jeg har lavet i det der chemtrails. Fordi, altså man kan også kigge det på den, se det på den måde, jeres reaktioner på den opslagene, er enten ja eller nej. Så det vil sige, de fleste af jer har sagt nej. Men i en anden sammenhæng, nej, det kan ikke være sandt, eller negativ, eller sådan, at nej, det kan ikke være sandt, ja, det kan ikke være sandheden. Så det vil sige, det nej hænger sammen med anerkende dine egne behov og dine egne grænser. Det er fordi, du er indoktrineret til at sige, nej, det er ikke sandt. Forstår I det, hvad jeg mener? Altså, ja. Men vi går lige videre. Nummer 2. Øv dig i selvtillid. Vær bevidst om din egen mening og din evne til at træffe beslutninger. Det er kun dig, der bestemmer. Jo mere selvsikker du er, jo lettere vil det være for dig at sige nej. Brug spejlet og omsæt det derefter i praksis. Ja, det hænger jo også sammen. Nummer 3. Vær altid direkte og tydelig. Ingen zigzag eller omveje. Når du siger nej, så vær direkte og tydelig i dit afslag. Udgår udskyldninger eller bortforklaringer. Nej er en komplet sætning. Hold fast i din beslutning og lad være med at forklare dig, hvis du gør så kun én gang, og det er kort og præcis, uden omvej eller moralisering. Prioriteter. Tænk over, hvad der virkelig er vigtigt for dig, og hvilken opgave er, eller anmodninger, du vil sige nej til. Sæt klare prioritet, og lad dig ikke overvælde eller påvirke af andre væsener. Øv dig i hverdagen. Lav små hverdagssituationer, hvor du kan sige nej. Start enkelt og gør og øge gradvist. Jo ofte du øver dig, jo lettere bliver det for dig. Brug spejl på forhånd. Lær at sige nej, uden at få dårlig samvittighed. Mange mennesker har svært ved at sige nej, fordi de er bange for at skuffe andre eller føle sig skyldige. Hvad andre tænker, betyder ikke nogen, men hvordan du reagerer på det, gør det. Nøjagtigt. Ja. I forhold til de opslag, eller andre reaktioner ude i byen, eller hvordan I reagerer på det. Altså, hvad andre tænker, betyder ikke nogen, men hvordan du reagerer på det, gør det. Ændre din reaktion på det, hvad andre tænker eller siger. Du skal også vide, at det er vigtigt at respektere din egne behov, og det er okay at sige nej, når du ikke har lyst til det. Ja, og skriv nu punkt 7 ud, så er det din standardforberedning. Ja, tak. Ja. Så det vil sige, de reaktioner her har I egentlig kun gjort, fordi jeres overbevisninger og programmeringer, kun på det baggrund har I skrevet jeres reaktioner på den opslag.
Altså til den opslag. Og det er til mange andre ting også. Altså man kan lige så godt tage en anden emne, eller sådan noget, eller eksempel. Ja. Så nu har vi snakket om de 3 ting. Jeg skal lige se, om jeg kan... Ja, nemlig. Så manipulationsdelen hænger sammen med indoktrinering. Mere eller mindre. Altså det er selvfølgelig lidt blandet og så videre. Ja? Og så har vi programmeringen. Så de 3 ting hænger sammen med i vis grad, altså vis i forskellige sammenhænge og afhængigheder. Man kan selvfølgelig ikke sige, okay, ja. Men til jer derude er det selvfølgelig vigtigt nu, at okay, hvordan kan jeg komme ud? Hvordan kan jeg starte med at komme ud af den ud af de programmerede reaktioner, eller hvordan kan jeg erkende den? Der har vi her på hjemmesiden har vi en link, der hedder skal lige se. Jeg lærer mere om bevidsthed. Det kan man godt starte. Vi har sådan en ekstra side. Her for neden har jeg også nævnt, der er mange videoer. Her er det video, og her er det video. Og så er der nogle forklaringer med video, hvordan det hænger sammen, og så videre. Her ligger der forskellige podcasts i. Man kan høre, så I har det lettere at forstå, hvordan det hænger sammen. Fordi når man nu snakker også, taler også om bevidsthedsudvidelse, så det kan du først gøre, når du har muligheden for at erkende og ændre dine egne programmerede holdninger og reaktioner. Ellers så er det ikke noget bevidsthedsudvidelse, så er det kun en programmering igen. Så du skal først være bevidst om, at du er blevet manipuleret. Og så kommer du i gang med at rette de fejl, og så er du allerede i gang med at udvide din bevidsthed. Så selvfølgelig tilhører der forskellige grundlæggende informationer og grundlæggende ting, men det kan I læse på hjemmesiden. Der findes så mange ting, og det er selvfølgelig i starten vigtigt, eller meget også, at I har en startpoint, og så kan I læse det her lidt frem. Så Law of One er også en vigtig ting. Ego-håndtering af aggressor, grundlæggende energetiske koncepter, hvordan det hænger sammen med ego. Psykisk self-defense er også en vigtig emne. Så kommer I videre til højere centeropfattelse, HSP. Ja, og her, hvordan kan jeg starte? Hvordan kan jeg starte er en lille side, hvor I kan finde også en hel masse tekst. Men der står vigtige ting i forhold til ego og så videre. Ja. Det er fordi, når man nu snakker om programmering, og nu har jeg glemt at skifte billedet, kan jeg se. Nå, så skal jeg lige se det. Nå, okay, så starter vi lige lidt forfra her. Vi har på siden her en side. Jeg skal lige vise det igen. Hvor var det henne? Her, lidt mere om bevidsthed. Den kan, du er ny her, start helt fra den nyeste opslag i toppen. Den har jeg stoppet med, fordi jeg har lagt det ind i forskellige kategorier i bloggen, der kan I også læse det. Og det nyeste er altid øverst.
Her kan I filtre den opstigende, grundlæggende og udvide din bevidsthed. Det er opdelt i 2 forskellige kategorier. Her kan I gennemgå det lidt, scroll helt ned til bunden. Der har jeg også nogle videoer og forklaringer til det. Og så har vi her selvfølgelig, hvordan jeg kan starte. Det er nogle andre forklaringer i, hvordan man kan bedst starte osv. Men I kan også gennemgå det, hvad der står her, og så er I egentlig også godt i gang. Jeres ego har en stor betydning til det, fordi de fleste af jer har et, hvad kan man sige, ikke en menneskelig ego, altså jeres personlige, hvis man nu siger det på den rigtige måde, jeres personlige ego, hvad I får, når I bliver født, og i jeres første år og måneder, når I nu finder rundt på jorden, okay, ja, som barn, som baby og så videre, så har I jeres menneskelige ego. Så det vil sige, at det ego bliver manipuleret, indoktrineret, programmeret til jeres nuværende ego. Og man kan godt sige nuværende negativ ego. Fordi man siger, verden er jo opbygget på negativ energi, altså manipulation, indoktrinering, misbrug osv. osv. Og det snakker jeg også på, skriver også på hjemmesiden under den kategori, den hedder negativ alien agenda, hedder den kan I finde her. Der har vi den negative alien agenda. Der står virkelig en hel masse, og specielt de der victimizer, de forskellige arketyper osv., hvordan det hænger sammen, hvordan de er i gang med det, hvordan det virker. Parasitter er også en vigtig del. Ja, altså som sagt, miasma, eller maisma, eller hvordan I er nu, er også en vigtig del. Det er virkelig mange ting til at gennemgå og læse og begynde at forstå, hvordan det hele hænger sammen. Nu skal jeg lige se den startside, læs mere om bevidsthed her, den der. Nemlig, så har vi ego nemlig, og vores naturlige ego er egentlig blevet forvrænget og manipuleret siden vores fødsel. Og det kommer jo allerede, hvad jeg også har sagt i starten, fra familien, skole, arbejde osv. Så til den nuværende tidspunkt kan vi ikke sige, at jamen, det jo ego er vores personlighed. Det er fordi, dem der siger det, de forstår det ikke. Fordi du kan ikke gå ud fra, at din nuværende ego er virkelig din naturlige ego. Det er det ikke, fordi den verden, vi lever i, hvor vi også befinder i, er manipuleret, indoktrineret med alt muligt pjat, vi ikke skal bruge egentlig. Så vores naturlige ego, som man nu måske siger, okay, det tager 5%, og resten er vores manipulerede ego. Så når vi nu snakker om bevidsthed, udvækst og opstigning, skal vi egentlig reducere vores negative ego og udvide vores personlige ego igen. Så vi kommer tilbage til det, hvad vi egentlig er. Og så er vi også nødt til at forstå, okay, hvad er det sket med os i de sidste mange år? Eller med dig personligt som menneske, som væsen. Hvad er det sket? Hvorfor er det sket? Og det skal vi forstå. Enten kan vi ikke udvide vores bevidsthed. Og det er selvfølgelig også altså ellers, hvis man nu starter i midten, at man prøver at udvide sin bevidsthed uden at forstå, hvad det er sket i manipulationen med os selv, så kommer vi til den tidspunkt, at vi simpelthen ikke mere kan gennemskue eller holde fokus på de vigtige ting.
Så vi bliver altså bogstaveligt vanvittige, eller ja, lidt mærkelige. Det er selvfølgelig også en mærkelig definition, men du har den udfordring, at du ikke forstår mere, hvordan det hele hænger sammen. Så derfor er det vigtigt at starte i processen helt foran på trin 1 og ikke på trin 25. Ja. Skal lige se, jeg taler nu 45 minutter her, jeg tror også det er langt nok. Jeg håber det var sådan lidt forståeligt. Jeg skal lige se og gennemgå det her, om vi har glemt noget. Egentlig ikke. Ja. Altså. Ja. Altså egentlig til at starte med, er det rigtig godt at finde sine egne fejl, ikke? Finde sine egne fejl, eller forstå sine programmeringer og holdninger, og så bagefter forstå, hvordan man kan tage den, eller skrue den tilbage, eller manipulere den tilbage til den oprindelige. Og selvfølgelig er der højst sandsynligt også nogen nu, jamen hvordan kan jeg så finde ud af det, og så videre. Jamen du kommer automatisk til den tidspunkt, hvor du siger, og hvor du siger til dig selv, og hvor du forstår selv også, okay, ja, det her, det giver mening. Ja, men det er selvfølgelig utrolig let sagt. Nå ja, det giver mening. Ja, men på hvilken baggrund giver det mening til dig? Ja. Og det er nemlig også det, hvor jeg siger, at du skal starte forfra, fordi at du bliver nødt til at forstå nogle grundlæggende ting. Ja. Som for eksempel her i opstigningen grundlæggende ting. Der har vi her helt det første her, nogle vejopstigningen på plan B, Cosmic Law og evolutionen, Tree of Life, Metatronic Reversal, Universal Tree of Life, Kundalini, Magtorden. Hvad er de grundlæggende ting for at forstå, hvorfor er vi blevet manipuleret, og hvordan er vi blevet manipuleret? Ja. Altså, det tager tid. Jeg kan kun sige, det tager tid til at forstå det. Fordi hvis du nu læser de forskellige ting på hjemmesiden, ja, og så går du ud i verden, og lige pludselig kan du erkende nogle ting, okay, det har jeg jo læst, hvorfor det er sådan og sådan. Så du begynder at forstå det i din underbevidsthed, og i din bevidste bevidsthed, det hvad du har læst før. Altså jeg er jo ikke den eneste, der skriver det. Du kan jo også læse bøger om det, og alt muligt andet. Ja. Så det er din underbevidsthed, din bevidsthed, og selvfølgelig også dit bevidste tænkning. I grund og bund handler det egentlig om at komme væk fra det ubevidste, tilbage til det bevidste. Og så låser du døren op. Ja. Nå. Jamen, det var det i første omgang. Jeg tror, det er nok. Det er nu næsten 50 minutter. Og jeg vil sige tak for det, I kigger med og lytter her, og I må gerne skrive kommentarer til det under videoen eller på Telegram. Helst ikke på Facebook, men I må også gerne sende en mail til mig.
eller på hjemmesiden. Og I må også gerne spørge nogen, når I nu ikke nogen, når der er nogen ting, I ikke så helt forstår, så må jeg gerne spørge noget og skrive kommentarer og så videre. Ja. Jamen, tak for det. Og det var Linn her fra Danmark Vågner. Og pas på jer derude. Helt specielt i den tid, vi har nu her. Har det godt, og nyd jeres lys til. Ja, altså ikke de mørke tider på dagen, men de lyse, der hvor solen skinner, og det er lys derude. Ja. Og vi snakkes næste gang, måske med en anden emne, men det kan også godt være, at jeg laver en anden version, hvor vi snakker om det emne her. Men I må gerne være med til det. Jeg kan også lave en meeting, hvor vi snakker om det emne, hvor I selv også må gerne komme med noget input, eller nogle erfaringer, eller sådan noget. Det må jeg meget gerne gøre. Men så skriv til mig, og så skal vi nok få det planlagt og afklaret, hvordan vi gør det. Jeps. Tak for det. Vi ses. Vi snakkes. Hej hej.